Hvad om, i stedet for den grå, ugennemsigtige og tavse månen, vi kender, så du op på himlen om natten og så dit eget spejlbillede. Tænk dig det. En måne laget helt af glas. Ikke vanlig glas, men noget gennemsigtigt som krystal og stærkt som diamant. En kugle svævende på himlen, som reflekterer alt, som sker hernede, som et gigantisk himmelspejl. Hvad ville ske med videnskaben, med astronomien, med øjnene vore og med hjertet vort? Det høres ud som science fiction, men hvad om det ikke bare er det? Hvad om det er en poetisk måde at tænke nyt om, hvem vi er og hvordan vi ser verden? Lad os udforske. I millioner af år har månen været vores naturlige klokke. Den har styrt avlinger, menstruationscykluser, tidevand og myter. Den har været en inspiration for poeter og søfolk, et natligt fyrtårn for dem, som vandrer alene. Men den har også været et mysterium. Uden eget lys reflekterer månen bare solens glans. Dette er allerede en subtil påmindelse. Selv de mørkeste kroppene kan skinne, når de berøres af det rette lyset. Men forestil dig nu, at den ikke var laget af sten. Forestil dig, at når du så op, så du et perfekt spejlbillede af jorden. Ikke bare af dens kontinenter, men af dens bevægelser, dens lys, dens kriger, dens kys, dens hemmeligheder. Et spejl hængende på himlen, urørlig, evig, stille afslørende. Videnskaben ville have et andet ansigt. Astronomien for eksempel ville aldrig have opstået på samme måde. De gamle babylonerne ville ikke have observeret flækker eller månefaser. De ville have set billeder af jorden, indværtet på himlen. En måneformørkelse ville ikke bare være et fænomen, det ville være et forhæng over jordens scene. Tidevandet ville kanskje fortsat adlyde denne massive kroppen, men søfolk ville sætte sine egne skib sejle over havet på månen. Tænk dig Galileo, som pikker kikkerten mod himlen og ser sin egen kikkert. Hvordan kunne man udvikle ideen om en anden verden, hvis alt du ser, når du løfter blikket af dette? Månen med sin glasoverflade ville have opløst fantasien om det ukendte deroppe. I stedet for at tænke på månen som et andet sted, ville vi kanskje bare sætte den som et ekko, et spejlbillede, en påmindelse om, hvad vi gjorde, eller undlod at gøre. Og så kommer det mere delikate spørgsmålet. Personvandet. Hvis månen reflekterede jorden som et kosmisk spejl, ville ideen om anonymitet forsvinde. Selvom billedet deroppe var forsinket med nogle sekunder, eller forvrængt af skyer, ville himlen blidt en udstillingsvindue. Ville det være muligt at se forbrydelser ske, hemmelige kys, barnets latter på et fjernt jord. Tænk dig det. Byer, som samles for at se på himlen om natten, ikke for at lede efter stjerneskud, men for at spioner på sig selv. Hvordan ville et samfund reagere, som ser sit eget spejlbillede på himlen hver nat? Elskere ville kanskje gemt se under ugennemsigtige tak. Tyranner ville kanskje frygtet månen mere end kameraer. Thor ville kanskje blidt til scener, da folk fremførte vakrere versioner af sig selv bare for at vises deroppe. Og hvad ville dette gjort med os? Ville vi ændret opførselen, hvis vi vidste, at himlen ser på os med vort eget billede? Det er noget dybt symbolsk i dette. På jorden slår vi af spejlene, når vi ikke liker det, vi ser. Vi lukker øjnene. Vi distraherer os selv. Men med en måne af glas ville det ikke være nogen flugt. Natten ville blidt et kollektivt spejl. En konstant påmindelse om, hvad vi gjorde i løbet af dagen. Fra et psykologisk ståsted ville effekterne være like dybtgribende, som de ville være uforudsigbare. Mennesket formes af andres blik. Det ved vi. Vi lever i sociale medier, omgivet af digitale spejlbilleder. Men disse spejlbilleder kan slettes. De kan filtreres. De kan slås af. Hvad om de ikke kunne det? Hvad om hver gang du gik ud af huset, du vidste, at det var en chance for, at handlingene dine ville være synlige, forstærket, spejlet på himlens hvælving? Ville det vækket ansvar, forfængelighed, skyld, kanskje lidt af alt? Nogen ville blitt kunstner av sitt eget hverdagsliv. Andre ville gemt sig. Det ville opstå en kult runt spelbildet. Kanskje til og med religioner basert på det hellige bildet av natten. Trods alt er det ikke så forskelligt fra nogen ældgamle trosretninger, som så på månen som gudenes øje. Men nu er øjet vort eget. Og hvad med selve lysets natur? Husk,
Det vi ville sætte i dette månespejlet ville være en samling forsinkede refleksioner. Lyset bruger lidt over 1 sekund på at rejse fra jorden til månen. Med andre ord, vi ville sætte alt med en minimal forsinkelse. Et ekko af lys, som må se en version af dig selv, som allerede har passeret. Som må finde et notat skrevet af dig selv, en brøkdel af 1 sekund efter, at du skrev det. Det kan virke ubetydeligt, men filosofisk set er det alt. Det betyder, at en måne af glas ville være som et minde om noget. En påmindelse om, at alt går forbi, og at alt efterlader et billede. Det er skønhed i dette, men også angst. Spejlet vælger ikke, hvad det viser. Det viser kysset og slaget, blomsten og søblet, opbygningen og kollapset. Det redigerer ikke, pynter ikke, censurerer ikke. Vi ville blive tvunget til at se hver nat skyggen og lyset af det vi er. Kanskje ville det gjort os mere menneskelige, eller kanskje ville det knust os. Og kunstnerne, poeterne. En måne af glas ville blive det største lerredet nogensinde undfanget. Koreografer ville skabe danser i åbne marker bare for at se stene svæve på himmelen. Barn ville tegne enorme figurer i sanden, i håb om at natten ville bære dem til månen. Fyrværkeri ville blive samtaler med det høje, og hvert lys som tændes ville være en hvisken kastet mod himlens spejl. Men hvad med astronomerne? Vi ville mistet vinduet vort til det, som er bortenfor. En måne af glas ville reflekteret jordens lys og skabt lysforurensning i modsat retning. Teleskoperne ville have større problemer med at se det dybe kosmos. Nattehimlen ville blive klarere, lysere, men mindre mystisk. Vi ville sætte færre stjerner, og kanskje, uden nattens mørke slør, ville vi også mistet noget af ydmygheden over for det uendelige. Men mennesket er tilpasningsdygtig. Hvis månen reflekterede alt, ville vi fundet måder at udnytte det på. Ville vi brugt refleksionen til overvågning, vejrvarsling, kommunikation. Kanskje teleskopiske spejl rettet mod månen for at se andre deler af verden i samtid. Eller kanskje ville vi blidt leg og bildet. Kanskje den overdrevne familiariteten med vort eget spejlbillede ville ført samfundet til visuel kedsomhed. Hvem ville orket at se det samme billede hver nat, som om selve himlen blev et baderumsspejl? Det er noget paradoksalt i alt dette. En måne, som reflekterer alt, ville være både den mest afslørende og den mest ugennemsigtige af måner. For ved at vise alt, ville den skjule det, som er bortenfor. Spejlet afslører, ja, men det distraherer også. Det binder os til overfladen. Hvor mange gange har vi undladt at se over, fordi vi var fanget af billedet udenfor? Kanskje er det derfor månen, vi har, er perfekt. Uperfekt, ja. Fuld af kratere, rynker, stilhed, men også fuld af mysterium. Den viser os ikke jorden. Den tvinger os til at forestille os, hvad som er bortenfor. Og i det gabet bliver nysgerrigheden født. Videnskaben bliver født. Kunsten bliver født. Til syvende og sidst er det kanskje ikke lyset, vi skaber, som definerer os, men skyggen, vi efterlader i tidens væv. En måne af glas ville afsløret os, men en måne af stein inspirerede os. Og mellem refleksionen og mysteriet, kanskje er det sande spejlet af jorden ikke på himmelen, men i øjnene vore, for det er i dem universet reflekteres, og det er gennem dem vi, nat efter nat, vælger, hvad vi ser, og hvad vi er. Hvis månen var af glas, ville vi kanskje lært for mye om os selv. Eller kanskje ville vi ikke tålt sandheden. Men så længe den er, som den er, fjern, tavs, bare viskende med sine faser, har vi chancen til at fortsætte at forestille os. Og at forestille se, at trods alt det, som gør os menneskelige. Og du? Hvad ville du sætte, hvis du så op på himlen og så dig selv?